dobbelt nastien er hvis nok vores bestseller, tør jeg godt sige, inden for andekant. Og det er jo fordi, at det er et super godt kant til all-round brug. Der findes jo kald, der er decideret godt til strandjagt. Det vil så sige, at man skal putte noget mere stemme i, man skal puste noget hårdere, før den frembringer den korrekte andelyd. Og det er godt til, til strandjagt. Så kan man få nogle decideret timber kald. Timber betyder jo træer og skov på engelsk. Så alt, hvad der hedder timber calls, det er nogen, der er automatisk mere afdæmpet i det. Og man bruger det meget i blandt andet Louisiana-området, hvor at det er meget oversvømmet skove, hvor man ligefrem skal have enderne til at komme som faldskærm ned gennem trætoppene. Og hvis det er, at man har et strandjagtskald sådan et sted, så blæser man fuglene langt væk. Så der har man et mere afdæmpet kald. Men et godt all-round kald, det er absolut dobbelt nastien. Men det, man gør fælles for alle kaldene, det er igen, man putter noget stemme i. Jeg siger igen, næsten ligesom Canada Goose kaldet. Gvut, gvut, gvut. Og hvis det er en gammel grøn, så putter man noget mere strubelyd i. Gvut. Hvis det er en yngre and, gvut, gvut. Får man en lidt højere tone. Igen holder jeg kaldet imellem tommel og pegefinger, og så putter jeg den her lyd indeni. Så jeg siger bare gut, gut, gut. Det er meget nødvendigt at øve denne her rytme, fordi hvis ikke man har øvet denne her rytme, så kommer man aldrig rigtig videre. Det er, at man starter med fingrene lukket sådan her. Og husk, jeg sagde, at man skal afslutte luften med T. Så man kan ligesom sige, at det her det er starten på T'et. Når man så afslutter det her lyd med den her bratte T, så skal fingrene faktisk være oppe, så man kan forestille sig, at det er T. Det er ligesom, man kan huske det her. I kan se rytmen. Gør man ikke det, så går den helt gal, når det er, at man skal lave det, der hedder hail call, eller opmærksomhedskaldet. Og det er faktisk bare en serie rap. Rap, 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 rap. Så I kan se rytmen. Gør man ikke det, så går det galt. Jeg har hørt folk, der har sagt. Så I kunne godt høre, hvordan at rytmen, som er så nødvendig, den var bare ikke til stede lige der, så går der fuldstændig kage i den. Så man skal have denne her rytme. Men det var som sagt opmærksomhedskaldet for en grøn. Og så kan man afslutte det med et almindeligt rap. Det næste lyd, som er utrolig nødvendigt, at man lærer på sådan et kald, det er det, man kalder feeding call. Fordi igen er det denne her lyd, som indikerer, at ens lokkeænder, som selvfølgelig skal illustrere at være rigtige fugle, de faktisk går og spiser samtidig. Så ænderne, der kommer flyvende derude af, de hører det her, og så hører de samtidig det her småsnak. Og så tænker de, at der er altså mad dernede, så der skal vi skynde os ned i en fart. Og det er det, der er fordelen ved sådan en kald, det er, at man lurer fuglen ind for meget længere afstand, end at man bare sidder der og håber på det bedste. Men den her lyd, det er. Putter man det ind i kaldet. Igen kan man variere lidt med fingrene, åben eller lukket. Så jeg siger både da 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 da. Og det kan man udmærket øve sig på uden at have et kald. Man kan bare øve sig på at sige da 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 da. Men husk nu, når man skal øve sig på det der at være alene, fordi det ikke nytter ikke noget, man gør det, hvis man står i en kø til bussen eller står nede i metroen og siger det der, så bliver man lukket inden ret hurtigt. Så husk at gøre det, når man er alene, og ellers går det helt galt. Men da jeg startede med det her, var jeg jo ikke hurtig. Alle de her kald, der skal man have opøvet nogle muskler. Og den her rytme, som er meget, meget nødvendigt. Og som jeg sagde før, man behøves egentlig ikke kaldet. Jeg startede jo med det her. Jeg vil bare sige. På den måde opøver man det. Så det skal nok komme. Man skal bare i gang med det.
bare hjem og øve.